Den bedste gymnast nogensinde, Simone Biles, er tilbage. Hun har i weekenden nubbet 1 sølv og 4 guldmedaljer til VM i Belgien. Det vil sige, at hun lige nu har 37 medaljer fra OL og VM. Og det er altså en rekord, for ingen andre har nogensinde vundet så mange medaljer fra VM og OL. Hun lavede også et ret vildt spring til VM, som den første kvindelige gymnast nogensinde i en international konkurrence. Derfor er springet altså også blevet opkaldt efter hende og hedder nu en Biles 2. Det er faktisk 5. gang i hendes karriere, at et spring bliver opkaldt efter hende, og derfor er det fair nok at kalde hende